En succes varer sjældent længe. Det har initiativtagerne til Legal Streetways på Lolland måtte erkende, da man prøvede at afholde et stævne en hel lørdag på Lolland Falster Airport. I løbet skulle blandt andet American Car Club og Dansk Dragbike deltage. Hvad er årsagen til, at I nu ikke kan afholde jeres løb, som skulle være her den 28. september? Jamen først har vi jo søgt om den 21. og der skulle faldskærmsspringeren have et stævne. Det kan vi godt se, det er et problem, så kan vi ikke være der. Men så søgte vi om den 28. og der har Svæveflyveklubben altså sagt, at det er der ikke plads til. Vil det være sådan, at de lokale klubber, der bruger flyvepladsen til det primære flyvning, at de kan blokere for, at andre kan komme ind? Nej, det mener jeg ikke. Der ligger kontrakter med de klubber, der anvender flyvepladsen, altså faldskærmsklub, svæveflyveklub, motorklub. Og det er meget beskedne beløb, de giver i leje for benyttelse af pladsen. Det er jo ikke de beløb, der er med til at give en drift, der er positiv i flyvepladsen. Legal Streetways betalte 8.800 kroner for de 2 gange 3 timer, man brugte flyvepladsen. Svæveflyveklubben betaler 3.400 kroner om året, faldskærmsklubben 15.000 kroner og motorflyveklubben 750 kroner for hver pilot i kontingent til flyvepladsen. Holeby Badmintonklub, som stod for parkeringen ved det sidste Streetways i august, kunne på 3 timer indkassere 7.250 kroner. Men hvad skal der til for, at dem, der står for de her arrangementer, også kan komme ind og køre der? Jamen, der skal en godkendelse i bestyrelsen i lufthavnen igen, og det er jeg sikker på. Vi har diskuteret det her i cirka 1,5 år, og nu har de afholdt 2 arrangementer med, synes jeg, stor succes. Jeg har selv været der begge gange. Jeg synes, det har været flot arrangeret, flot styret, og det er også mit indtryk, at myndighederne, politi og miljømyndigheder har haft den samme holdning. Så vi skal selvfølgelig udnytte den flyveplads maksimalt. Den giver jo ikke overskud i forvejen, og kunne den komme til at give lidt flere indtægter, så synes jeg, det er en god ting. Og man så samtidig kan have afløb for det er jo race, det handler om, at vi kan gøre det under betryggende forhold. Så jeg synes, vi skal lægge en 3-4 arrangementer ind. Hvor meget har I satset på det her arrangement? Vi har jo arbejdet meget for at få det på benene, og vi har booket hegn og militærpoliti, vi har fået polititilladelse, vi har snakket med American Car Club Copenhagen om at låne et tidstagningsanlæg, som kommer ned og kører os, og vi har meldt ud til de fleste, at der vil blive en sidste gang for at afholde deres klubmesterskaber, i stedet for i industrikvarteret. Formand for LF Airport, borgmester Hans Ole Sørensen Rødby, er principielt imod, at flyvepladsen holdes lukket en hel dag, men vil ikke gå imod, hvis der er accept fra alle. Vi har fået at vide, at hvis der ikke er andre, der anvender banen den dag, så kan vi godt være der. Men dog er han lidt imod, at vi anvender den en hel dag. Den nuværende formand, Hans Ole Sørensen, har den holdning, at han ikke er vild med at åbne op for dagarrangementer, med baggrund i, at flyvepladsen er til at flyve på. Det er også det primære formål, men hvis man kan komme flere aktiviteter til gode, det kan man jo også på et stadion, der kan man jo både spille fodbold og håndbold og andre ting på græs, så kan det her det er spørgsmål om planlægning jo. De 3 foreninger, der benytter flyvepladsen, er Lolland Falsters Motorflyveklub, Faldskærmsudspringerne og Lolland Falsters Svæveflyveklub. Jørgen F. Sørensen fra Svæveflyveklubben mener, at det er en uheldig udvikling, at flyvepladsen lukkes for flyvning i dagtimerne i tide og utide. Jeg synes, at de 2 arrangementer, der har været afholdt, som har været meget diskuteret, har været afviklet kanon godt. Og jeg vil være meget åben over for, at man også laver dagarrangementer eller weekendarrangementer. Det er en fantastisk god aktivitet, som vi kan få afviklet under betryggende forhold i forhold til, hvad der ellers kunne være foregået. Der vil jo ske det, at det kan ikke lade sig gøre. De unge mennesker må ty til industrikvartererne, og ellers så må vi prøve på at finde en bane et andet sted i Danmark. Men det er jo synd for alle idrætsforeninger, som også kunne lave en del penge på det her. Så er du lidt skuffet over det her? Jeg er meget skuffet. Folkene bag Legal Streetways har søgt om 4 hele dage i 2003.